Sag mal, hey, bist du Jonas, oder? Nee, ich geh immer. Okay. Wir sind auf eine Pizza, mal Jonas. Wir gehen am Samstag gehen. Ja. Men mig og Jonas, vi har startet en man with machine op. Tror jeg nok, den kommer ud. Det kommer ud i nat, og så videre. Men den vil uploade lige, når jeg er opsøgende og færdig. Tror jeg nok, jo, det ved den godt. Men så I smager på restauranten, se hvad var, når vi ser hen børn på hellet, der bliver fandme grineren. Nå, men håber vi ikke må møde nogle fanboys derinde. Håber, så er det, så er vi døde. Ja, så er vi, så er vi, ja. Vi overfaldt med mennesker. Men vi håber sgu da. LB gulve. What the fuck er der? Fuck er det? Har vi... Åh, jeg håber for helvede. Hør. Vi kan lige vi kan lige sponsorere nu, okay? Så der. LB. Homies. Det er en blæ, jeg skal. Så hvad fanden? Ej. Men hvis det ser skilt og ringer til dem her, det er hårdt. Hvor sidder hun skilt her i Horsen, men hun fik et skilte. Hvorfor jeg? What the fuck? Der er hun skilt over alt, der er. Se. Sælges. Det er en nummerplade derovre. Vi kan tage på den og udspænde på den. Nummerplade. Hvad er Jonas? Dag. Oh my god. Olle. Hvor se. Og så fik et jonner. Se den pige der. Oh my god. Kan se bussiderne. Kom her, hvad er for jer? Du? Oh my god, vi er med kommet på. Det er der. Nogen kan den der. Spørg den find, og så finder jeg mig. Alle. Sælges. Det er noget færdigt. Det er første gang, jeg ser sådan skidt ved en bager. Det er deres nyt. Hvad? Se! Bager og fiskebrød. 12 kroner. Det er fandme billigt. Nej, prøv at se skiltet. Prøv at se skiltet derovre. Fuck it, John. Er den heller ikke på? Jo, det er lige derovre. Jo, lige herovre. Fy snart overhånden. Det er fat. Det er sandt. Ved Robin Hus. Robin Hus! Ej, I får alting at se på vej hjemme af, når vi går hjemme af. Nej, ikke engang nu er jeg nu er der. Emil! Han bor den vej som til højre, den vej ned sammen hjemme, næsten hjemme hjemme. Det er godt klar, at Camilla bor tæt på ham, ikke? Jo, jo, men... Camilla kan bo 2 hus væk fra ham. Det er fat, John. Hold da kæft. Men vi er her nu. Vi vil se de der. Rasmus Max Life. MX Max. Max. Eller fuck, hun kalder dem. Nej, hvad fuck. Fuck det. Men lad os gå ind i butikken. Så vi ses YouTube. Vi ses. Ses YouTube.